God aften. Så er vi nået til tredje trin i chili-raketten. Vi har været igennem første gang gul jalapeno, 3 ud af 10. Nummer 2, Apache, 5 ud af 10. Og dagens udfordring, citronchili, 6 ud af 10 på Tina Langli-skalaen. Ikke så meget snak. Vi vil hellere snakke om, hvordan det går, når jeg har spist den her fætter her. Citronchili, den ser lidt stor ud, men vi skyller den, som Chili Claus ville have gjort. Og held og lykke. Lad være med at tage det hele. Held og lykke med mig. Chili Claus ville have sagt et eller andet med, at den er frisk og smager af, ja, lidt af citron. Men jeg kan bare mærke det der tog, det kommer bullerne. Sammenligning med gul jalapeno og Apache, så er den her, den er meget hurtigere til at flå mig i tungen. Au. Jeg prøver lige med en tår vand. Den er allerede varm i hele hovedet. Jeg tror, jeg kommer til at svede af det her, men der er en ting, der er helt sikker. Den brænder meget mere i munden end både gul jalapeno og Apache. Skaber mundvand. Måske skulle du alligevel ikke have taget det hele. Det siger man jo altid bagefter. Jeg tror, vi skal sige tak til seerne og slukke.